I dag er det skærtorsdag. Skær betyder ren. Og det er i dag skærtorsdag, eller rene torsdag, fordi vi i dagens evangelietekst hører, hvordan Jesus 4 dage efter, at han var ankommet til Jerusalem, modtaget som en konge, ved det store påskemåltid, som han er ved at indtage sammen med sine disciple, pludselig rejser sig og begynder at vaske sine disciples fødder. Jesus gjorde det ikke, fordi deres fødder de var møgbeskidte. Jesus var jo Guds søn. Han var herre og mester, og han var som sagt lige blevet hyldet som en konge. Og alligevel gjorde han en tjeners arbejde og vaskede sine disciples fødder. Og det gjorde Jesus for at vise, at vi skal hjælpe hinanden og gøre noget godt for hinanden. Og det er så ligegyldigt, om man er rig eller fattig, stor eller lille, konge eller tjener. Vi er alle sammen lige meget værd for Gud, og derfor så skal vi hjælpe hinanden. Efter det store påskemåltid, det var blevet indtaget, der tog Jesus ud til Getsemane have for at bede til Gud. I haven, der bliver Jesus forrådt af Judas. Judas, han har talt med de romerske soldater, som gerne vil tage Jesus til fange. Judas, han har aftalt et tegn med de her soldater for at vise, hvem Jesus er. Så Judas går hen og kysser Jesus, og på den måde bliver Jesus taget til fange af de romerske soldater. Og Judas, han har lige tjent 30 sølvpenge. Nu vil jeg læse dagens evangelietekst for jer, som den står skrevet hos evangelisten Johannes. Det var før påskefesten, og Jesus vidste, at hans time var kommet, da han skulle gå bort fra denne verden til faderen. Han havde elsket sine egne, som var i verden, og han elskede dem indtil det sidste. Og mens de holdt måltid, djævlen havde allerede sat sig for, at Judas, Simon Iskariots søn, skulle forråde ham. Og Jesus vidste, at faderen havde lagt alt i hans hænder, og at han var udgået fra Gud, og nu gik tilbage til Gud. Så rejser Jesus sig fra bordet og lægger sin kjortel, tager et klæde og binder det om sig. Derefter hælder han vand op i et fad og giver sig til at vaske disciplenes fødder og tørre dem med klædet, som han havde bundet om sig. Han kom så til Simon Peter, og Peter sagde til ham, Herre, vasker du mine fødder? Jesus svarede ham, hvad jeg gør, fatter du ikke nu, men senere skal du forstå det. Peter sagde, aldrig i evighed skal du vaske mine fødder. Jesus svarede, hvis jeg ikke vasker dig, har du ikke lod og del sammen med mig. Simon Peter sagde til ham, Herre, så ikke kun fødderne, men også hænderne og hovedet. Jesus sagde til ham, den, der er badet, behøver ikke at få vasket andet end fødderne, men er ren over det hele. Og I er rene, dog ikke alle. Han vidste nemlig, hvem der skulle forråde ham. Derfor sagde han, I er ikke alle rene. Da han nu havde vasket deres fødder og taget sin kjortel på og sat sig til bords igen, sagde han til dem, forstår I, hvad jeg har gjort mod jer? I kalder mig mester og herre, og med rette, for det er jeg. Når nu jeg, jeres herre og mester, har vasket jeres fødder, så skylder I også at vaske hinandens fødder. Jeg har givet jer et forbillede, for at I skal gøre, ligesom jeg har gjort mod jer. Amen.